snakke med dig. Mm. Morten, han er flyttet hjemmefra. Hvad for at tage hans vars? Oh my god, det bliver luksus! Der skal så meget være en svømmepool derhenne. Så skal jeg have et æblebur derhenne, hvor jeg kan have Maxi. Max! Jeg skal lige måle dig. Jeg stiller dig lige. Ja. Den passer fint. Kæft, det skal være et stort bur. Du fylder næsten hele værelset jo. Oh my god. Two hours later. Naja, må jeg komme ud nu? Max! Har jeg ikke sagt til, at du ikke må lage dine døre? Jeg vil gerne besøge Morten. Kan vi ikke besøge Morten nu? Nå, savner du ham? Ja. Okay. Så kører vi ind og besøger ham. Du skal se, hvor han bor henne, og hvordan han bor. Ja. Ja! Det gør vi i dag. Ja! Så kom! Nej, Max! Nu ser du ud til, at jeg sidder i badetøj. Det er for koldt til det. Hvornår er vi der? Hvornår er vi der? Hvornår er vi der? Vi er der, når vi er der. Er vi henne i Tyskland nu? Det er helt op ovenpå. Ej, jeg overgår ikke at gå helt derovre. Kan vi ikke bare banke på der et sted? Ej, vi skal da besøge Morten. Vi skal besøge en anden mand. Vel? Sluk dog af, mor. Det er Maja. Hallo? Martin! Ej, jeg tror altså ikke, han er hjemme, Maja. Bare rolig, jeg ved, hvor han gemmer nøglen. Her. Ja. Så går vi bare selv ind. Ja, vi prøver ind. Yes. Ja. Oj. Ej, her bor Morten så. Ej, hvor det er grimt. Synes du? Ja, jeg vil blive sulten. Skal vi ikke lave lidt mad i stedet for? Vi kan lige prøve at se, hvor han bor først. Det gør, vi går lige rundt og kigger. Okay. Så nu har vi kigget. Hvorfor fanden har han ikke noget mad? Alt det mad er kun usundt. What the f***? Prøv lige at høre. Hej, jeg kan høre, han kommer nu. Åh nej, nu skal vi gemme os, mor. Åh, der er han. Ind på toiletten. Det er en fucking lotter. Vi gemmer os derinde. Vi prøver bare på at redde din seng. Jeg er blevet nomineret til Sooner Award. What the f***? Det giver ikke mening overhovedet. Jeg er op imod Armin. Okay? Jeg er flak. Mig og Morten, vi nakker det hele. Ja? Nej, det kan du ikke sige. Du må selv bestemme.